en lækker ko, der lægger kokager herovre. Jeg vil også være en gris. Jam, Vi går jam, efter jam, Andreas' kokasser. Jam. Ja, du kigger ned i jorden. Jam. Andreas, prøv at se, om du kan brække Hvorfor nakken. skid? Han skyder mere. Du har en. Kæft, den har meget af den der lorte mave. Ja, den har fået en pils, og du skider alt lortet ud. Jeg tror aldrig, jeg har set en ko skide så meget. Jam. En ko beskytter en ko beskytter en gris. Gør mig til en gris. Andreas, gør mig til en gris. Det kan jeg ikke. Andreas, du er godt klar over, at du smider dit eget brændte kød. Ja. Dræb ham! Au for helvede! Det er en gris, der smadrer dig. Au for helvede! Klomme! Au Nej! for helvede! Det er død. Du nakker en gris. Diamond-blok! Jeg fik Piggy! Au! Og grisen blev sur. Jeg fik en halv stak 4 blokke af ham der nissemand med. Nissemad. Grisen er efter dig. Du skal ikke nakke mig! Fuck af! Grisen efter dig. Der har sket pøller. Det pøller. Jeg har lagt kokasser overalt. Åben spis mine kokasser. Dø, Piggy! Åh, for helvede. Hvad Du skadede er jeg? ikke sådan noget, min Ja, du skader fucking meget. Har du set, hvad skin jeg er i? Jeg går ud i vandet. Nå, for helvede. 3 slag, så dør man. Jeg kan ikke engang dræbe Andreas. Udødelig ko! Flyvende gris. Hellig ko! Jeg er en heldig Dø, ko. Piggy! Hvordan kan du hele tiden? Hacker, man! Nej, det var flyspeed. Fuck dig! Jeg er flyvende gris. Der kommer en flyvende ko. Hvor se dig flyvende ko. Hvor se flyvende ko. De prøver at nakke mig! Hvor se en flyvende gris. Jeg er med David. Hej, du er min... What the fuck? Hey, ham der Pixel Deagle der, han PvP. Eller du skal tage flyspeed. Hvad er det? Det kan jeg ikke. En gris kaster op. Jo. Oh my god, jeg er væk. Jeg kommer med dumme raket i røven. Du er bare så, du er ikke en ko mere. Det er ikke så godt. Jo, du er Andreas. Nej, du er ikke. Prøv, jeg vil også kunne flyve. Så du flyvende hund. Hvem er det? Fanden. Hvem er en hund? Det er Andreas. Okay, Andreas, du er min hund. Kom herned. Så se. Wow! Sorry. Kom over til mig. Du er min hund. Okay. Sådan der. Hey, de prøver at TB mig, What the fucking creeper? Au for helvede! Det du går efter. Oh my god. Må jeg godt dræbe ham der Pixel? Ja. Bæver. Andreas skal lige flyve mega hurtigt. Fuck, han har en overpowered boo. Har du Det givet har det? jeg også. Jeg nakkede ham. Han PvP-lokker. Nej, han PvP-lokker. Andreas, du er min hund. Du skal komme herover nu. Jeg er en creeper. Så lad dig om til en hund. Er det der dig? Ja, jeg Fordi er ham en der gris. Schubler der, han dræber også i GM, den tært. Sådan det. Fucking hacker, man. Gå nu væk. Dø, Pixel. Han er en pixel. Ja, beskyt Han mig. er pixeline. Prøv lige ham der Schubler der, han fucking... Hvorfor alle kalder ham Schubler? Det er det, han hedder. Nej, han hedder Schubluber. Schubluber. Og det er Jeg er en vigtigt, hvad han hedder, eller hvad? Ja, mega vigtigt. Kom her.
Jeg er en flyvende gris. Flyvende gris. Jeg er en creeper, der har en Flyvende gris. Flyvende gris. Flyvende gris. Du er